lørdag middag i Udon Tani. I Udon Tani har vi en masse middagsrestauranter rundt omkring i hele byen selvfølgelig. Men en af de middagsrestauranter, som jeg synes, der er værd lige at prøve at informere lidt om, det er det, der hedder Judy Town. Udon Tani, Judy Town. Og det står selvfølgelig, Judy, det står for Udon Town. Det er et område, som ligger på... det er faktisk togstationen i Udon, der har for meget plads. Så har de lejet hele baneområdet ud til forretningsliv. Så er der nogle investorer, der har været ude og leje statsbanernes område, og så har de banket sådan en gang restauranter og markeder og butikker og alle mulige ting op. Og derfor vil jeg i dag sådan lige med en forsmag til i morgen gå på Judy Town. Man kan se, at vejen er jo lige herude, så det er jo tæt på, at man bare kan holde med sin bil uden foran her, og så gå direkte ind og bestille noget middagsmad. Eller hvis man kommer om aftenen, så er der hele planen her fyldt med restauranter åbent. I middagstid er det begrænset med restauranter, der er åbent, men der er alligevel mange. Kom kurserne af dig med. Så var den lejtår. Sådan der er tit. Nej, duk jeg. Okay. Ja, godt, jeg kender dig, tak jeg. Og det er ved en mor, der. Hej, den kan jeg også. Kan jeg også gøre mor, lyder det. Ja. Ja. Kom, du er den, det er jo godt, man kan. Og vi har sidste ris. Kan I også? Kun godt af. Vi har fisk, der grill, og vi har sumdam. Kom kurs af dig, det er jo godt meget sang. Og så har vi en masse forskellige nu. Stop på restauranterne her. Og så er det et ganske almindeligt marked med butikker, tøjbutikker og alle mulige andre små butikker, sådan på 4x4, 5x5 meters butikker, hvor man kan om aftenen gå ture og bruge en del tid for at få hygge sig herinde. Det er jo et åbent areal på den måde her, at der er ikke tag over det hele. Og så kan vi lige se vejrudsigten lige her med det samme. Den er jo perfekt. Hvad er vi? Det er Dyne Larsen, der er forsvundet. Han er bare væk. Han er fuldstændig væk. Det er for enkelt blomkål. Og så er det sol. Og omkring 32 grader. Rigtig lækkert i dag. Vi har et lille springvand i midten. Og så kan man se her. Der er der restauranterne på min højre hånd. Og så kan man fortsætte ned ad den allé her. Så kommer man ind til pizzerier og isbar og Burger King og alt det, som jeg filmede forleden dag. Men nu her er jeg inde i et område her, det er delt op i området, og lige nu er jeg i et område, hvor det er små restauranter, hvor man går rundt og bestiller en lille smule af det ene, en lille smule af det andet, og en lille smule af det tredje. Og så sætter man sig sådan set bare her på bænkene her. Det er fælles areal, som man kan benytte til at sidde og spise det mad, man bestiller fra de enkelte restauranter. Det er ellers en fin måde at gøre det på. Faktisk vildt lækkert. Hvad er det, sanger der her? Fuck it nok. Hvor er det, sanger din mor? Hvor er det, bare sanger han når? Hvor er det, bare sanger han når? Jeg tror, jeg skal have noget... Jeg tror, jeg skal ud og have noget af det herude. Dam Thai. Mai Thai Pik. Thai Kua Jønøj. Det siger jeg. Ja. Det er Mai Thai Pik, det siger jeg. Så går punktet af
10 kroner. Prøv lige at sikre nogle ribbens kvindestykker her. Hvad skal jeg have? 60, 80, 90. Og 60. Så går gej køngduer. Ja. Køngduer. Ja. Kom langt i nu. Ja. Så går... kom jeg med om. Kom af... Nej, det er jo kan man ikke. Her er det jo godt meget gammel. Det skal. Tag ned, kom. Langt i ned, kom. Langt gav fanden, gav låg. Jeg siger til hende, at jeg ser det herinde. Hun kan bare komme hen med det, når det er færdigt. Og sådan kan man godt gå om og bestille en lille smule af hver på Judy Town her. Det er faktisk skide lækkert. Og hun siger, at vi kan godt tage en cola og så tre glas og isterninger. Så burde jeg gav samme vej, når man kan gå af kaffe. Åh, oh, hvor er jo mange tager lege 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 Er I hvor lejt der? 5! 5 kurv. Du spørger, hvor mange år Stefan er. Han er jo 5. Ja. Og bare 10 år. Har du mere i dig? Ja. Jamen så kan man rode rundt og gå rundt og hygge sig lidt herinde i Judy Towns restaurantparadis. Og det er sgu lækkert. Det er vildt lækkert. Og der er lidt kontrol på, og lidt sådan, så man ikke går rundt og føler sig utryg. Det gør man jo selvfølgelig heller ikke her. Hvad er det? Så man ikke sidder på en eller anden taburet, der vipper, eller en eller anden plastikstol, der er ved at brase sammen, når man sætter sig til det. Det er de sindssyge af i Thailand. Her i Judy Town, der har de nogle... Man kan se hende i bænken foran mig. Det er bare en standard, hvor man bare kan sætte sig ned, så man vejer lidt omkring de 100, ligesom mig. Så er det pisse lige meget. Her kan man bare sætte sig ned, spise, bestille alt det, man har lyst til. Og man skal have kylling, gris, ko, fisk, eller salat, eller hvad fanden man skal have at spise, så har de hele pivetøjet herovre. Og om bag det, den række af restauranter herovre, der er gaden rundt om Judy Town, altså Udon Town. Hele pisset her er noget, der er lejet ud af de thailandske statsbaner, fordi man har vurderet, at der er alt for meget plads rundt om togstationen i Udon. Så har man lavet en 30-års kontrakt til nogle investorer, der er kommet og lavet et system, så de har bygget, man kan se det på tag. Det er jo et stort tag, hvor der er lavet alle de her nærmest nedbrydelige forretninger, hvor man bare kan flytte det rundt i moduler sådan nærmest. Og det er hele Judy Towns koncept, at man laver en lille forretning. Du har nogle investorer, der lejer sådan for eksempel 20 kvadratmeter ude. Og så betaler man en eller anden given husleje til dem. Og de investorer, de har lejet hele pisset her i 30 år. Og i de 30 år, der er det forskellige forretninger, der lukker og åbner, lukker og åbner, lukker og åbner. De er på den side af restaurantarrangementet her. Her, hvor jeg sidder, der er det mad og restaurant, hvor man kan bestille forskellige mad-typer. Svinekød, grillkød, kyllingkød, grillkylling, pomfritter. Ris, pizzeris, nudler, pataya, jamen alt hvad hjertet begærer, alt hvad en thailandske menukort, det består af, det kan man få her. Lige omkring, fordi det er en af de små butikker, der har servicen at lave mad og servere. Og så sætter man sig bare ind i midten her, hvor det er gratis at sidde, og så spiser man. Nu fik jeg selv lige en papaya, gambo hun. Men jeg får gerne lidt her en
at han er dam, det her damtai. Damtai, det er også papaya. Men når du siger damtai, så er det uden det der balara, som vi har i krogen, inde ved Nongbajat. Det er ikke i den her ret her. Det her, det er fiskesauce, man bruger i stedet for balara. Så kommer der et stykke kylling, og så kommer der den her... Så kommer den her grill ribben. Grillet ribben. Svineribben. Og en halv kylling. Og lidt salat. Så det her Holms middagsmad. Men herinde er det lidt dyrt. La Cartola i bom bom. 180 baht for de tre tallerkener her. Det er ikke dyrt, synes jeg. Fordi de har jo brugt en masse tid på at forberede de her retter her. Og jeg kan godt garantere for, som jeg kender det danske grillmarked, det danske grill ved de danske hjem, har jeg jo selv lavet i tonsvis af grillkøer og grillgris hjemme, hvor jeg selv har boet. Og der har man jo netop brugt lige netop de her retter her på stribe i Danmark. Så det her vil være et guf for Holms nye tandsæt at komme til at se at bide i. Og derfor synes jeg nu, at jeg vil hoppe fra. For der er jo ikke noget ved, når vi ikke har Nai Han med på live-video fra en eller anden given restaurant. Og de har vi jo heller ikke set holden til at spise. Men i morgen søndag, der går Nai Han og Holm i luften igen fra en given buffet og restaurant. Her i Udon har vi en restaurant, der hedder Nong Bik. Nong Bik, det er en tasselbords restaurant. Inde i Udon, som er helt ny. Manden, ejeren, er ikke ny, men stedet er nyt, det er flot, det er fint, maden er perfekt. Det er det samme sted, man bruger i området her, hvis man skal holde fest. Det kan være barndåb, det kan være bryllup, det kan være indvielse af et hus, det kan være bunden, det kan være forskellige ting, som man har i den thailandske tradition. Så har jeg været med til at bestille mad inde i Nong Vik. Så kommer han, og hør nu efter, han kommer og sætter bord og stole, krukker og pander, hele pisset op, bord og stole, bestik, krus, alt hvad man skal bruge, når man skal have en hyggelig frokost. Mad, fade, bord og stole, telte, alt hvad du kan forestille. Du skal bare komme med en tom mave, og så skal du bare gå i gang med at spise. Og der har han et tilbud til 50, ved du efter, 50 personer, 16.000 baht, til 50 personer, men når du går hen og kigger på portionen af maden, så er der ikke til 50, så er der til 100. Så er der til 100 personer. For det er jo sådan i Thailand, at når man holder fest, og man holder fest, hvor man giver mad, så inviterer man jo folk, der skal komme og spise. Men det er ikke noget med, at folk de kommer og spiser. Så skal folk jo også have mad med hjem i poser og sæk. Så det er beregnet til, at du vil spise 50 mennesker, og så kan man få med hjem til én person. Så der er altid plads og mad nok til 100 personer, når man betaler for 50. Og det er delt fra 13.000 til 16.000 baht, når jeg kunne se på prisforskellet. Sidst jeg havde ringet ind til ham og spurgt om priser. Så der tager jeg ind i morgen til Nong Vik. I dag har han lukket, fordi han er ude med mad til en kæmpe fest til 1.000 mennesker. Så derfor var forretningen lukket. Han skal bruge hele personalet til hjælp i dag. Men i morgen, der er holden på kl. 14 ind fra Nong Vik. Inde i Udon Thani, og jeg ved, Nai Han, han er på inden for en restaurant. Jeg ved ikke, om det er en dansk restaurant eller en udenlandsk restaurant, men jeg har i Udon en restaurant, der laver thai-mad. Ikke isan-mad, og heller ikke lave-mad, men thai-mad. Og der tager jeg ind kl. 14. Jeg er klar lidt i 14, der hopper jeg nok på. Og så tager vi en derfra. Indtil da vil Holm have sin middag med grillet ribben her og en halv kylling. Og så en gang papaya salat, uden balara, stille og roligt og uden chili, men masser af nød og peanuts. Det er lige noget, folk kan lide. Nu vil jeg så sige tak, fordi I lige kiggede med her, og håber, I har tid i morgen til at komme med til vores fælles live video, middags informationsvideo omkring maden i Google og maden i Udon Thani. Kan I hygge jer indtil da, og så ses vi senere, okay? Sådan så det er i Udon i Udon Thani, og det er først i morgen, vi skal holde middag, hvor vi skal køre live-video. Det vil godt være god ved konen, og konen, hun er guld værd. Husk det, okay? Vi ses. Hej.